I 1931 bosætter den britiske journalist James White sig i Danmark. Her møder han den unge danske Noel Jørgensen, der har spillet rugby i England. Sammen danner de den første rugbyklub under navnet Københavns Rugbyklub. Klubben får dog en ganske kort levetid, og i de næste mange år bliver der gjort flere forsøg på at give sporten fodfæste i Danmark. I 1949 blev politiets rugbyklub stiftet. Britiske krigsveteraner i foreningen Ex-Army Club begynder at spille rugby i Danmark. Det bliver forløberen til rugbyklubben Speed. Den 31. marts 1950 stiftes rugbyklubben Speed med Harry Boardman som formand. Forskellige navne er i spil, så man vælger at trække lod. Forslag placeres i en hat, og op af hatten trækkes rugbyklubben Speed, som klubben har heddet lige siden. I juni 1952 sendes den allerførste udgave af Speedbladet på gaden. Bladet udkommer derefter mere eller mindre punktligt frem til den sidste udgave i oktober 2012. Rugbyklubber fra udlandet begynder for alvor at besøge rugbyklubben Speed. Holdet spiller i løbet af 1955 kampe mod klubber fra Barcelona, England og Wales. I 1961 afholder Dansk Rugby Union for første gang Danmarksmesterskaber i rugby. Speed er den første klub, der løfter trofæet. Der begynder at komme gang i klubbens ungdomsarbejde. I 1966 spiller Speeds drenge mod både Christianshavns Skoles Rugby og Lindø. De blev besejret med henholdsvis 30-5 og 24-6. Året efter, i 1967, stifter Speed sammen med de 3 københavnske klubber Komet, Nanok og Husum KRA Københavns Rugby Alliance. I 1968 bliver Speed danske mester foran Komet. Det er Speeds 3. danske mesterskab, og det er samtidig startskuddet på det, der bliver den første gyldne periode i klubbens historie, hvor klubben vinder 8 danske mesterskaber på stribe. Efter at have eksisteret med forskellige hjemmebaner i knap 20 år, åbner Speed i 1970 sit eget klublokale på Amager Travbane. Jørgen Larsen bliver i 1972 valgt som klubbens formand. Ingen havde nok forudset, at Jørgen Larsen ville ende med at blive på posten i 44 år og dermed blive den længst siddende formand i klubbens historie. 1974 bliver et gyldent år for Speed. Den allerførste pokalturnering løber af stablen, og Speed ender med at løfte trofæet efter en finalesejr mod Odense på 46-7. Speed bliver derudover danske mester for 8. gang i streg. Klubben fejrer i 1975 sit 25-års jubilæum. Der spilles kamp på selve dagen mod Hendon RFC fra London, som tabes 24-0. Derefter afholdes der reception i Amagerhallen. I 1976 begynder de første tegn på kvinderugby at vise sig i Danmark. Speed og CSR Nanok har kvindehold med i Nanok 7 stævne på Kløvermarken. Det er samtidig året, hvor Speed indvier et nyt klubhus ved Travbanen. Efter en neglebidende 10-9 sejr over Komet bliver Speed atter dansk mester. Ingen kan på det tidspunkt vide, at der herfra skal gå 36 år, før Speed igen løfter trofæet. 1987 er året, hvor det første verdensmesterskab i rugby spilles. Det sker i New Zealand. Hjemme på Amager er det dog ikke et år, der sportsligt går over i historiebøgerne. Til gengæld bliver det året, hvor Speed for første gang afholder Nordisk Sevens. Siden da har den årlige sensommerturnering været afholdt hos Speed. I vinteren 1990 hjælper Speed med at pakke 3.700.000 bøger til Ugandas skolevæsen. Det er hårdt arbejde i 3 uger, men opgaven giver ca. 250.000 kroner til klubbens rejsekasse. Pengene fra bogprojektet bliver brugt. Klubben drager i marts 1992 på en 2-ugers tur til Hongkong, Singapore og Malaysia. Rejsen er forberedt gennem mere end 1,5 år, og i flot stil tager 28 spillere og ledere afsted, alle iklædt blæserjakker og lyse benklæder. Speed fejrer i marts 2000 sit 50-års jubilæum i stor stil med kampe for alle hold og stor fest. I 1990'erne og 00'erne når Speeds ungdomsafdeling nye højder. Medlemstallet er i mange år i træk over 100 ungdomsspillere, og der er liv i alle årgange. I 2002 drager 65 ungdomsspillere anført af 10 voksne på en 10-dages tur til England. I de efterfølgende år rejser ungdomsafdelingen flere gange ud i Europa. Efter at have delt klubhus på Løjtegårdsvej med en cykelklub, overtager Speed hele huset.
og det nuværende klubhus etableres. I oktober 2009 afholdes olympisk konference i København, hvor IRB lykkes med at få optaget Sevens Rugby på det olympiske program. Under konferencen får Speed fint besøg af prins Joachim, verdensstjernerne John Alomo fra New Zealand, Cheryl Soon fra Australien, Agustin Pichot fra Argentina og Humphrey Kyange fra Kenya. Det bliver til en uforglemmelig oplevelse på banerne og i klubben. I 2013 vinder Speeds kvinder for første gang Danmarksmesterskabet. Samme år lider herrerne et bittert nederlag til Aarhus og må nøjes med sølv. Forløsningen er stor i efteråret 2014, da Speed efter en dominerende sæson løfter trofæet og lader sig kåre som Danmarksmester. Det er første gang siden 1977, at klubbens herrehold vinder guld. Speeds kvinder er alt dominerende og bliver Danmarksmester for anden gang. Holdet tager hul på en gylden periode. I 2016 træder Jørgen Larsen efter 44 år som formand tilbage fra posten. Coronapandemien rammer Danmark i marts 2020. Landet lukkes, og det samme gør klubben. 2022 bliver et godt år for Speed. Herrerne spiller pokalfinale mod Frederiksberg i Travbaneparken og vinder med 17-14. Det er klubbens 6. pokalmesterskab, og det 4. siden 2014. Speed vinder også DM for Sevens og Scandinavian Sevens, der er tilbage efter pandemien, men i år i et endagsformat. Det er første gang siden 1989, at Speed vinder Scandinavian Sevens. Kvinderne vinder samme år sit 7. danske mesterskab. Den 31. marts 2025 fylder rugbyklubben Speed 75 år. I mere end 7 årtier har klubben været et andet hjem for generationer af spillere og deres familier.